Velkommen til Christiania TV. Vi er sværter Solomon Sabine. Og host of the most, Aiden. Vi fortæller jer om kalenderen, og jeg lader ordet gå videre. Ja. Vi lægger ud med operan Christiania. Yeah. Torsdag den 7. april kl. 19 til midnat udtryk i operan Special Edition. I denne omgang inviterer havfruen og kaptajnen til en Special Edition af udtryk i operan. Vi har fået æren at have Maya Petersen til at åbne scenen for os med sin performance Huller i verden til verden. Ja. Og fredag den 8. april kl. 22 til 03, der er der Brazil Latin Night with José Carlos og Bamba Molique Taborzudas Dance Show. Super! Brasiliansk party derudaf. Sindssygt. Det lyder fedt. Lørdag den 9. april kl. 22-03, der er der Irie Promotion Reggae, Party Part 4, Antonio D, Familien Danmark, Blacker, og så er der selvfølgelig DJ Youngblood Sound. Efter to år med udfordringer for kulturlivet, vender Irie Promotion stærkt tilbage på operaen, klar til at fyre op for sprød dancehall og svedig reggae, og vi har en spændende triple-koncert klar til jer. Spændende triple-koncert. Det er okay. Vi har et af de varmeste navne på den svenske reggae-scene, Antonio D. plus venner. Sing J og Ganjaman Blacker fra Uganda. Blaze it up. Og så introducerer vi det sidste nye skud på den danske reggae-scene, familien Danmark. Og det er en debutkoncert sammen med Irie Promotions eget sprøde husorkester. Og så er der afterparty med DJ, og festen kører hele natten. Sindssygt. Så ja, Reggae Party 4. Det er en fest, I ikke vil gå glip af. Det er stensikkert. Fire. Line-up, som sagt, det er Antonio D, Blacker og familien Danmark. Sindssygt. Ja. Så vi har taget videre med over på Musikklubben. Torsdag den 7. april kl. 20.30 til 01 er der Plaketter, Tor, Blåret, Trine Lyngvig og Downtown Julie. Livets mange faser kommer til udtryk gennem energis energiske indie rock og drømmende pop denne aften på Loppen. Plaketter Tour præsenterer tre nye talenter, der tager dig med på en kompromisløse rejse ind i erfaringernes land og viser dig det bedre såvel som det søde. Så kom ind og tjek ud på Musikloppen. Lørdag den 9. april kl. 21.00 til 01 er der Echo by Frischof Toksvi. Glæd dig til at få sænket skuldrene og glemme alt om hverdagens tomme rum, når Echo med Frischof Toksvi vender tilbage til Loppen. Det er lørdag den 9. april. Med sig har han et band bestående af nogle af landets dygtigste musikere fra projekter som Under Byen, Ulig Nummer og Sølvstorm Trantemøller. Så kom ind og tjek ud på Musikloppen. Nice. Nice. Så har vi selvfølgelig også noget for de kunstneriske og kunstglade. Galopperiet glæder sig nemlig til at invitere til åbningen af udstillingen Thorstein and the Painters Workshop. Mette Warner, Stephen Højer, Trine Sørensen, Leila Zamar og Leif Johansen er nogle af de navne, der vil være til stede i Galopperiet Christiania Fanisering fredag den 8. april kl. 16 til 19. Yeah, remember that. Yep. Så er der Christiania Adventure Club, noget for de unge, fra 10 til 16 år. Det foregår lørdag den 9. april. Der er der mountainbike i Harskoven. Man møder i Rosinhuset kl. 10. Der kører man i klubbens egen bus til Harskoven, hvor man kører på mountainbikes, og man er hjemme igen cirka kl. 14.00. Så husk tilmeldingen til jer, der gerne vil med. Så er der hedder med aktiviteter. Yep. Ja, nice. Så vi vil gerne sige tak for denne gang. Yep. Og hvor er det nu, vi har den der YouTube der? I skal huske at gå ind på YouTube. Ja. Yeah. Christiania TV Online. Der går I ind, subscriber, trykker på notifikationsknappen og liker vores ting. Lige præcis. Så vi kan holde jer opdateret omkring, hvad der foregår herinde.
Så I kan komme ind og tjekke koncerterne ud, festerne ud og meget mere ud. Men lige inden vi smutter, hvad er det, vi mangler os? En lille quote. Ja, lad os se, hvad der sker. Hvad siger hatten? Lad os se. Den her gang, det er ikke noget med, vi har snydt eller noget. Ja, ja. Det er direkte trykket fra hatten. Aha. Uha, uha. Und årsag, und virkning. Okay. Betydning. Endnu en af du høster, hvad du sår type quotes. Den er en smule mere specifik og antyder næsten en karmisk resultat. Så ja, med andre ord, den ligner opad. Du høster, hvad du sår. Lige præcis. Så ja, det var quoten for den her omgang. Tak for denne gang. Yep. Ses næste gang. Peace out. One love. One love.